Hej alle sammen. Jeg har valgt at lave en spørgsmålsvideo med spørgsmål fra mine venner. Der er 9 spørgsmål, og nogle af dem er sådan, jeg skal uddybe, og nogle af dem er ikke, så ja, det ser vi på. Spørgsmål nummer 1. Det er fra Erika. Hvad vil du helst? Have sex med din bedste venindes kæreste, eller svømme i en pool med skovsnegle? Altså, jeg vil aldrig nogensinde have sex med min bedste venindes kæreste. Det vil bare være forkert, og jeg vil sove hende og noget. Jeg er utrolig skuffende selv og sådan noget. Så det bliver nok at svømme i en pool med skovsnegle. Selvom det heller ikke ligefrem bliver fristende. Nå, ja, eller det. Så er det Alexander. Han spørger, elsker du mig? Ja, det gør jeg. Du er en helt fantastisk person. Så den anonym fra Formspring, der har spurgt, lav det sjoveste ansigt du kan. Så er der anonym igen, der spørger, hvordan er dit og mit forhold efter jeres uvenskab? Altså, vi skriver igen og sådan noget. Men vi skriver ikke lige så tit, og jeg tror lige, vi skal sådan komme videre. Eller, jo, vi er begge to kommet videre, men vi skal lige sådan helt sunde os, fordi jeg havde gjort noget virkelig slemt, og vi var blevet ventet og sådan noget. Så, altså, det er ikke ligesom det var før. Jeg ved ikke, om det bliver, det håber jeg selvfølgelig, det gør, fordi hun var en fantastisk person, og det er hun selvfølgelig stadig. Og jeg kan virkelig ikke miste vores type venskab og det bånd i det, så jeg håber, det bliver ligesom før, at det bliver godt. Og der er Jonas Madsen, der spørger, keder du dig? Og nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg har faktisk så rigtig hyggelige sms'er med folk, og sådan noget, så nej, keder mig ikke. Så er der Laura Jensen, der spørger, hvad synes du om de fattige i Afrika? Så det her skal være rigtig seriøst. Og jeg synes, altså, det er selvfølgelig synd for dem. Og det kan noget, og de er fattige, og altså nogle steder er de fattigere end andre, og når man ser billeder af sådan en lille sulten dreng, der sidder på jorden, og ikke har noget mad, og så får man helt ondt, og ja, fordi jeg er sådan en følsom person, som jeg er, så begynder jeg meget at græde sådan nogle billeder, eller videoer, eller sådan nogle reklamer i tv, eller sådan, der skal intet til det, begynder jeg at tude. Det er frygteligt. Hvis jeg kunne, så donerede jeg virkelig mange penge til dem og dyr. Ja, jeg er også dyr. Ja, det vil jeg gøre. Og jeg synes virkelig, det er sødt for dem. Så er det Anna Kat, der spørger, hvor køber du oftest tøj? Det er i H&M og i genbruger. Og Dina Tricot. Og hvis jeg nu finder sådan et tøj, hvis jeg nu finder en god butik eller sådan noget, så køber jeg det. Altså, ja, det kommer man på, det er meget fedt. Men standard, det er Dina Tricot H&M genbrug. Den her trøje genbrug. Købt i dag. Så er det Ea. Din yndlingsfarve. Min yndlingsfarve er lilla. Jeg kan godt lide lilla. Min væg er lilla. Min baggrund, computeren er lilla. Jeg kan virkelig godt lide lilla. Ja, det er lilla. Helt klart. Jeg elsker lilla. Den er simpelthen så glad i farve. Så er det Lasse Rode, der spørger, har du nogle piercinger? Altså jeg har normalt hul i det her øre. Og så har jeg ved at få stretch i det her. Det er ved at stretche. Awesome. Det er bare smerte. Så jeg gør det langt. Og jeg vil gerne have flere. Jeg vil have rigtig mange. Det vil jeg ikke. Hold da op. Så er det Mark, der spørger, hvad synes du om mig? Mark, du er en god ven. Og du er en, jeg kan kæme med i rigtig lang tid. Og så kan du komme med sådan nogle mærkelige ting. Du siger sådan nogle mærkelige ting, og gør nogle mærkelige ting med dit ansigt også. Men du er en flink fyr, det er du. Virkelig flink. Se, der kørte en lastbil, den kunne lige så godt have kørt herind. Eller ind af vinduet. Så har jeg også lige fået et spørgsmål fra Maria Ingberg. Hun spørger, hvorfor det der stretch ting? Fordi jeg synes det er fedt, og jeg har altid
ville have det, og jeg er bare lidt ture. Jeg har altid troet, at det bare var sådan, at jeg bare ville dø og sådan noget, og det gør jeg jo ikke. Det kan du da se. Og hvordan synes man pludselig, det er en god idé? Men jeg ved det ikke, det var ret spontant. Jeg var inde hos Nadia Falk, og så, eller vi havde skrevet om det, mig og Nadia, inden jeg tog hjem til hende, og så skrev hun så, at hun havde de der ting, man kunne gøre det med, og sådan noget. Og så gjorde vi det. Og ja, det var bare sådan. Og mine forældre vidste det ikke, så jeg kom hjem til min mor, og så siger jeg, mor, du skal lige se mit øre. Og så hun mit øre, og hun accepterede det heldigvis. Så det var helt fantastisk, at hun accepterede det. Og min far, han accepterede det også, han synes bare, det er mega ulækkert. Min lille søster synes også, det er ulækkert. Ja, min familie er ikke sådan begejstret for det, men de har accepteret det. That's why. Se. Så det var min spørgsmålsvideo, og jeg håber, at I kunne lide det, og at jeg besvarede spørgsmålene godt nok.